Ikke stå i vejen. Vel? En murstensmand på morgentur. Medarbejdere og maskiner tilses. Så det er glasurbørge. Og når han arbejder med platin, så kalder vi ham platinbørge. En fast daglig rutine for Christian Petersen, ejer af Petersen Tegl ved Nybøl i Sønderjylland. Den 71-årige teglværksejer er 7. generation i familielivsværket, som siden 1791 har omdannet ler til sten. Men selvom Petersen Tegl har over 220 år på bagen, kan man ikke tale om en virksomhed, der er stenet til. Vi har 3 punkter i firmaet. Punkt 1 er kunden er kongen. Punkt 2 er, der kunde er König. Og punkt 3 er customer is king. Og de 3 punkter kører vi efter. Og hvordan kører I så efter dem? Jamen, når de vil have nogle specielle farver, så prøver vi at lave det. Ja. Det specielle ved Petersen Tegl er, at de brænder med kul og ikke gas. Det i kombination med varierende temperaturer under selve brændingen giver stenene et særligt farvespil, og det er noget kunderne gerne betaler ekstra for. Blandt dem den engelske arkitekt Christopher Binstead, som har taget vejen til Nybøl for at finde sten til et kontorbyggeri i centrum af London. They're exceptionally good quality, and I think the appeal for us is really that they have this handmade approach, and that again just lifts it beyond something that we could perhaps procure from other companies in Holland or Germany. But you haven't decided if you're choosing bricks from Petersen yet? We're fairly sure. Petersen Tegl har de sidste 2 år leveret overskud på mellem 6 og 8 millioner kroner. Omsætningen har rundet 150 millioner, og der leveres i dag mursten til ca. 30 lande over hele verden. Hvad er det ved mursten, der er så fascinerende? Jamen det er det, når du bygger dem ind i et hus, så kan du jo lave noget utroligt flot ud af det. Det er jo det, som vi går, når vi tager på ferie og kigger på gamle bygninger. Og det er jo det, der er så skønt at være i sådan en branche og have lov til at være med og forme naturen. Den helt store døråbner til udlandet var Columbastenen, som med en stykpris på 35 kroner er verdens dyreste mursten. Den håndlavede mursten, som er en kopi af en gammel romersk sten, blev udviklet specielt til renoveringen af en kirke i Køln i 2002. Det bygningsværk har været i alle arkitekturblade rundt om i verden, og derved er vi blevet kendt. Senest er der sendt Columbasten afsted til et byggeri på Manhattan og det berømte Princeton University i New Jersey. Her kan du se, at vi står og laver Columbastenen. Og du kan prøve at se, det er rent håndarbejde, som man har lavet mursten i gamle dage. Og sådan bliver alle disse Columbasten lavet hos os. Columba står for 1,5 million af de i alt 18 millioner mursten, der årligt produceres på teglværket. Hvad kræver det for at arbejde her hos dig? Ja, man skal være lidt tosset i hovedet, for ellers kan det ikke holde mig ud og alt det, vi laver her. Så derfor er det også det, mine folk de hænger op på væggen her. Ikke? Man skal ikke være tosset for at være her, men det hjælper. Netop det skøre, det skæve, det anderledes gennemsyrer kulturen hos Petersen Tegl. En fyr ved navn Frank lavede ved en fejl en mursten, som skulle vise sig at blive en stor salgssucces. Og så fik de en helt anden farve, og de blev grønlige og noget helt specielt. Hvad hedder stenen i dag? Den hedder Frankenstein. Og det er det, mine folk de kan. Når de laver en fejl, så kan de gentage den. Så Frankenstein, den er blevet meget populær. Sådan er han, Christian Petersen, evigt jokende med et skælmsk smil på læben og et højt grin på vej. No, it's not so bad. Hvad med dig selv? Du er 71, bliver 72 næste gang. Hvornår skal du pensioneres? Jamen, herr Møller, han døde jo nu sidste år. Men herr Møller, han var til generalforsamling om fredagen og døde efter. Han var 98. Hvorfor pokker skal jeg så holde? Hva? Og hvad skal jeg så lave? Det er jo min hobby, min mursten. Så jeg bliver ved.